Vi skal prøve at se på, hvordan man kan arbejde med målinger, hvor der er usikkerheder på. Som eksempel kan vi tage, at vi har målt på en tallerken, at den har en diameter på en bestemt størrelse. I det her tilfælde kunne man forestille sig, at den måske var 25 cm. Og det er ikke altid, vi kan måle helt præcist, så der er måske en usikkerhed på 0,2 cm. Og ud fra den her måling vil vi så gerne bestemme et eller andet andet. Det kan være, hvad er arealet af tallerkenen. Og til det formål, der skal vi så bruge en formel, der hæfter diameteren sammen med arealet, altså udtrykker arealet som funktion af diameteren. Og det er jo den traditionelle formel for arealet af en cirkel. Det vil sige, at vi skal have den halve diameter, altså radius, i anden, så skal vi gange med pi, og så har vi arealet. Spørgsmålet er så, hvordan vi håndterer den her plus-minus værdi, altså hvordan vi håndterer usikkerheden på d. Hvis vi prøver at vise, hvordan a som funktion af d opfører sig, vi har d i den her retning, og vi har a heroppe af, så vil den ligge cirka sådan her. Og det vi så egentlig er inde ved, det er, at vi går ind og måler d med en bestemt værdi her. Men egentlig så siger vi, at d den ligger her, men kan også være lidt til den ene eller den anden side. Så skal vi så op og finde den tilhørende værdi for a. Prøv lige at se, om jeg kan lave en ret linje her. Og så kan vi sige, at den rigtige a-værdi ligger herude, men da der er usikkerheder her, så skal vi også prøve at bestemme, hvor meget værdien a kan svinge, hvis vi ændrer på d-værdien. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi jeg tager lige det her udsnit, tegner en gang til. Der i det punkt hernede, der svarer til det, vi har målt d til, der finder ud af, jamen, hvad er tangenten i det her punkt. Og så ganger vi simpelthen hældningen på tangenten med den usikkerhed, vi har, og så får vi, hvor stor usikkerheden bliver herover. Hvis vi skal sætte en formel på det, så ser den sådan her ud. At a af den her usikre måling, jeg skriver måleusikkerheden på d som delta d, det er så lige med a på d plus minus, og så størrelsen af hældningen, altså er den her meget stejl, så flytter vi lidt på d, så kan det betyde meget herovre, tilsvarende hvis den er meget flad, så vil det ikke rigtig gøre nogen forskel. Så vi skal tage størrelsen af hældningen, og hældningen, jamen den kalder vi dA. Det er d, altså hvordan a ændrer sig, når vi ændrer på d. Og så skal vi så se på den her hældning omkring det her punkt. Og så skal vi så gange med usikkerheden på d. Sådan her. Kør lige lidt ned. Og så skal vi så have beregnet a af 25 cm plus minus, og så den her dA dd i punktet d skal vi have gange med 0,2 cm. Sådan her. Hvis vi lige prøver at bestemme den her dA, dd, så er det den afledte af funktionen a med hensyn til d. Det vil sige, at vi tager, nu kunne det egentlig være smart lige at have formel. Det er den her, vi skal differentiere. Det er noget med, at vi tager totalt ned foran. Så det er sådan her.
2, og så gange med d halve gange med pi. Sådan her. Og de her to taler, de tager hinanden, så vi ender egentlig bare med d gange pi. Og når jeg så skal finde ud af, hvad dA, dd er i punktet d, der skulle have stået 25 her, eller 25 cm. Så bliver det så 25 cm gange pi. Og så kan vi lige tage en lommeregner til hjælp for at finde ud af det. 25 gange 3,1415. Så det er omkring 78,5. Sådan. Og så kan vi lige skal også lige prøve at beregne areal for de her 25 cm. Det er altså 25 cm delt med 2, det hele anden gange pi, og igen kan vi lige hive en lommeregner til hjælp. Sådan der. Så det er omkring 491 centimeter. Godt. Så er vi næsten færdige med beregningen. Vi mangler egentlig bare at sætte det sammen. Så vi har et a af 25 centimeter plus minus 0,2 centimeter er lige med, så a af 25, det er den værdi, der står her. Så plus minus, så skal vi have størrelsen af hældningen i punktet, vi ser på, altså del i 25, det er den værdi, vi havde heroppe. Hov, jeg havde lavet en fejl med enheden her, centimeter i anden, så der skal jeg lige to tal op her. Den her størrelse her, og så mangler vi at gange på med usikkerheden, altså det her 0,2. Sådan der. Så skal jeg lige have gange de her 75 med 0,2. Sådan der. Det er cirka en fem, eller det er en femtedel af det. Så plus minus 15,7. Godt. Og så har jeg faktisk løsningen på, hvis vi laver en måling, bruger den, hvad resultatet så bliver, inklusiv hvor stor usikkerhed der er på den.